ikke. Alle med! Alle løs! Under flat må der løs! 100% rendyrket dumhed med blind for øjnene. Vi beder om en bølge for en bølge! En bølge, kanskje! I højre venstre hjørne har vi tungmetallet Martin Stans! Højre hjørne for jer har vi let metal Martin, som vil forsvare sin ære med øl i hånden. Giv ham en hånd. Dette er en helt ny sport, som just er udviklet i går i mere eller mindre koger på diverse slags stoffer og rygeredskaber og flydende drikke. Reglerne er som følger, og nu skal I høre godt efter, og det gælder også kæmperne. Reglerne er som følger. Hver kæmper får udleveret et skjold og et sværd af latex. Ser således ud. Må vi ikke slå? Hver kæmper får bind for øjnene af deres sekundanter. Ser sådan ud. Hver spil har 2 kampdommere. Kampdommeren er mig selv, Udgårds Frede. Og Benjamin, vi er kampdommere. Vi spiller til 3 slap. Det vil sige, at kæmperne står løs på hinanden, går ud og går se hinanden. Publikum bestemmer, om man har lavet et seriøst hit. Det vil sige, hvis vi hører fra publikum, du ved den der, hvor man trækker i øjet og holder sig på skridtet som mand, så betyder det, at man har ramt sin modstander nogenlunde fornuftigt. Når den ene modstander har fået 3 af dem, så har han tabt, og den anden er vinderen af æren med en lille bitte håneret og en ret til at få en øl fra kisten. Hvis man snyder i det her spil, bliver det alvor. Hvis man snyder, for det spiller ære. Det er nemt at løfte sit pandebånd og kigge på modstanderen og slå ham, uden han ved, at man kiggede. Så trækker jeg denne våde, lettere slappe skede. Og så kræver vi snyd. Kæmperne indvilliger så i at stille sig og bukke sig fremover, som om de ville kysse mig. Og så får de et slag herudefra af mig på siden af hovedet med denne våde skede. Det gør, at hvis man godt kan lide smerte, vælger man bare at snyde helt motiveret. Hvis man godt kan lide at undgå at blive slået i hovedet af mig med en lettere våd skede, så lader man være at snyde. Og det her er med for, at spillet ligesom skal være ærefuldt. Hvis spillet tager for lang tid, fordi banen er fuldstændig her, så kan vi gå ud i det, der hedder en sudden death. Man stiller sig ryg mod ryg. Ens våben bliver lagt mellem ens fødder, sådan her. Og når der bliver sagt kæmp, må man bøje sig ned, tage sit våben og smække sin modstander, hvor han nu end er. Stadigvæk med pind for øjnene. Kan resultere i, at kampen varer lidt ved endnu. I er publikum, I bestemmer, hvornår et slag er godt, og hvornår det ser fedt ud. Og lad det være godt, det skal gøre ondt! Ja! Jamen så er de sidste, der folk står i vejen på logen herovre. De er sekundanter, de fjerner sig. Logen herovre, VIP-logen, har selvfølgelig det sidste ord, hvis det er, at den almindelige pøbel ikke kan blive enige. Og sådan er livet. Er der nogen, der er utilfredse med kampreglerne i dag? Nej! Det er udmærket. Det er ved, at vi sætter spillet i gang ved at give vores kæmpere bind for øjnene. Ja, ja! Vi vil selvfølgelig teste, om de kan se noget. Jeg giver mig en flad. Vi holder selvfølgelig øje med en lille smule sikkerhed. Kæmper, I overholder, hvis I får at vide, I er for langt ude i hegnet og skal stoppe. Fordi så er der sikkert noget galt. Jeg placerer nu de her 10 partisansøm og skarpe økser på jorden her vilkårligt. Bare for at gøre det spændende. Og så går vi i gang om et øjeblik. Vi tester lige den anden kæmper. Hvor mange fingre? En helt håndfuld. Godt. Sekundanter udleverer våben og skjolde til jeres kæmper. Det ser bare så lidt sjovt som sidst. Jeg skal lige sige, at denne her regel og denne her kampstil hedder Kruplak 60-slaps-reglen. Vi tæller til 3 slap, og det er en ældgammel kampsport, der hedder Kruplak. Den er udviklet til at forsvare sin tegnebog mod marodører og diverse skarnsunger på middelaldermarkedet. Er kæmperne klar? Kæmperne er klar.
Kæmperne er klar. Sekundanterne rykker deres kæmper et par meter længere frem. Jeg er stadigvæk stop der. 2 meter fra hinanden, kæmper. Så man kan ikke ramme hinanden ved at slå. Man bestemmer selv, hvorledes man bruger sit skjold, sværd og sin lyd og sin lugt. Sekundanterne fjerner jeg fra marken. Er kæmperne klar? Ja. Godt. Værsgo, kæmp! Kom så, Martin! That was one kill! That was only one! Martin! Kæmperne klar! Husk nu, at kampstil ikke har nogen indflydelse her. Nu er skjoldet vist. Kæmperne klar! Kæmp! Husk nu, det er så tilladt at måske fjerne sig lidt, så man ikke får et nederlag. Er kæmperne klar? Kæmp! Og det er næste! Der var en til tungmetal der! Vi mangler et hit! Jeg synes hurtigt, de kæmper sig ind på hinanden. Er vi sikre på herovre, at vi ikke kan se noget? Jeg kan lugte noget. Vi kan bare bruge den bandana selv. Ja, så kan man se noget. Vi giver lige et pustrum her. Er kæmperne klar? Ja. Kæmp! Hvad finder dit hånd? Og så et slag, der sad lige hen over øret og øjet der. Stadig god underholdning, indtil du vender sig til dommerne. Er kæmperne klar til en sidste træfning? Udmærket. Vi starter nu. Kæmp! Ja, sådan. Ja, jeg tror, han kan høre ham. Han kan Godt, du må godt fjerne benet fra øjnene. Jeg har lidt et problem nu jo, fordi at, den stod lige ind til sidste træfning, hvor det ender med, at letmetal ligger på fødderne af tungmetallet. Men det var jo ikke en del af reglerne, at man smider med sin modstander. Så vi må have træffet det lidt på nogle hits. Jeg tror, vi skal bruge noget publikum applaus på, hvem der måske havde en overbevisende sejr. Hvis ikke publikum er enige om, at de begge to så kan de slås om det. Men det kan sagtens lade sig gøre i den her sport at være lige gode. Hvem siger, at det var tungmetallet, der vandt? Lad os se, hvem siger, at letmetallet vandt? Så vil jeg høre for VIP-logen for at være uretfærdig. Om ikke, at måske at der var lige stor applaus fra begge sider. Jo.
lige højt på begge sider, og det var lige voldeligt på begge sider. Så derfor erklærer vi... Vi erklærer begge to som Sådan. Giv mig lige en øl for Eskild, så vi kan få kølet.